Jørgen, det er blevet den 13. december. Hvordan har du det? Jeg har det helvedes til. Jeg hader jul. Har det noget at gøre med din julekalender? Min julekalender, det er gået i vasken. Jeg blev ned for at springe, og Niels han saboterede det hele. Jeg hader det. Godt mærke, du er nedtrykt. Er slet ikke noget, der kan gøre dig glad igen? Jeg kan godt bruge en magnum. En magnum med mandler